Så er vi kommet til Billund i Lalandia, hvor vi skal se på Nicoles sommerhus her, og hvad det faktisk vil sige at være sommerhusejer i Lalandia Billund. Kan det betale sig at leje sommerhuset her? Er det en god forretning? Og hvilke fordele har man faktisk ved at være sommerhusejer her i Lalandia? Her er Nicoles sommerhus. Der er et 8-personers hus. Vi skal prøve at se, hvad huset har at byde på, hvad området har at byde på, og hvad det faktisk koster at være sommerhusejer her i Lalandia. Kom. Selvfølgelig holder der en Tesla i indkørslen. Jeg har hørt, at det her hus er blevet købt for omkring 1,6 million kroner. Jamen, vi var ret heldige med vores hus, men vi fik det til en ret god pris. Det er jo et ganske nydeligt rødt træværkshus. Med sådan en her i landskabet, så er det jo faktisk lidt som at være i Sverige eller lidt juleferiestemning nu her. Der er ikke meget sommerhus over det lige nu. Men det gode ved de her sommerhus, det er, at de kan jo selvfølgelig bruges hele året. Lad os se, om der er nogen hjemme. Hej. Hej. Velkommen til mit hus. Tak. Kom ind her. Det fede ved, at vi har kunnet have et sommerhus gratis og få penge for det. Når alt er trukket fra, så har vi haft lige knap i overskud, ja. Ja. Alt det, jeg kommer til at fortælle om vores Lalandia-investering og huset og Lalandia-konceptet som sådan, der er jo ikke noget hemmeligt i det. Lige så snart du er seriøs om at købe en af husene her, så får du alle de her oplysninger tilsendt ejendomsmægleren. Okay. Vi sidder nu her i dit 8-personers Nordic 8, er det det, det hedder? Ja, Nordic 8. 8-personers sommerhus i Lalandia. Rigtig dejligt hus. Men jeg vil godt tænke mig at høre sådan først og fremmest, hvorfor Lalandia? Hvorfor skal man købe et sommerhus i Lalandia? Eller hvorfor har du købt det? Jamen, det var egentlig fordi, vi investerede i ejendom i forvejen. Og så havde vi så råd til vores næste køb. Og der tænkte vi, der kunne vi godt tænke os en investering, hvor vi kunne få lidt mere ud af det. Fordi de andre lejligheder, vi køber, kan vi jo ikke besøge eller bruge selv. Og så kom vi til, at det skulle være et sommerhus. Mm. Og så var vi først i Karrebæksminde ved Sjælland. Også rigtig dejligt område, men der var bare sådan, det var ikke så meget convenience i forhold til rengøring og booking, vi ville ikke gøre så meget selv. Og så så jeg faktisk lidt tilfældigt, at man kunne blive husejer i Lalandia. Så begyndte jeg sådan at dykke lidt med ned i det, og så kunne jeg se, at man nærmest kunne købe det som investering. Lalandia sørger for alting, og at du i princippet også kunne tjene på det, så du kunne have et gratis sommerhus eller et gratis sommerhus med overskud. Og det kommer vi til at snakke om senere, det her med sådan, hvor meget man faktisk kan tjene på et eller andet sommerhus, fordi hvor lang tid har I haft det her hus? Vi har haft det i 6 måneder nu. Mens der har været corona-situation. Så det har jo også været ret interessant, fordi man kan sige, hele december måned har været lukket, og vi har fået aflyst ret meget også. Men I har stadig godt kunne have haft overskud på det alligevel. Vi har haft overskud i år. Og det du også siger med, at I kunne bruge det, altså I kan jo også bruge det som sommerhus, udover at I kan leje det ud. Ja, vi har jo, altså jeg tror i gennemsnit været der i gang om måneden. Har vi brugt det selv? Altså hver gang det ikke har været booket, du kunne kigge ind på din husejerportal, hvornår dit hus er booket. Og lige så snart vi når hen til en weekend, som ikke er booket, så tager vi herhen og hygger. Ja. Ligesom vi gør det ligesom her weekend. Ligesom vi gør lige nu. Ja. Hvor meget koster et sommerhus i Lalandia? Det er jo meget forskelligt, fordi der er forskellige størrelser. Der er helt fra de mindre 4-personers, så er der 6-personers og 8-personers. Hvad er det her så for nogle hus? Det her det er så et design 6 hus, som okay. har plads til 6 personer. Hvor det er sådan et sammenhængende. Der er to hus, sommerhus, der er to indgang der. Der er to boliger i en bolig. Og det var faktisk det vi oprindeligt ville have købt, fordi at vi havde de her design 6 hus koster omkring de her 1,6, og det var også det vi ville max ville give for et sommerhus. Så var jeg jo så heldig at kunne forhandle og få det Nordic 8 i stedet for. Men ellers havde vi købt sådan et hus her. Så og man kan sige, at stilen er meget anderledes, fordi det er sådan meget mere sådan arkitekt-design-agtigt. Men de er super flotte indeni. Det her er jo så en ny type huse, vi er kommet frem til her, kan jeg se. Det ser nye ud. Ja, altså de her huse, de blev bygget her i sommer. Det er nok også nogle af de mere populære huse, altså 4-personers husene. Populære at købe eller leje ud? Jeg tror, at det er begge dele, for jeg tror faktisk, at det er 4-personers husene, der har den højeste belægning. Og jeg tror også, det er det, de fleste køber, fordi det er en rimelig penge. 4-personers husene ligger til altså plus minus 1,5 millioner. Og her kan man også lidt se det her med, at der ikke er så mange, der er lidt skov i træer i baggrunden, men ellers er der meget fladt her. Og der er ligesom ikke noget, der skærmer mellem husene. Man kan se, at de ligger helt op ad hinanden. Bag de her huse, så kigger ned af den her vej hernede, kameramand, så kigger ned den vej, så er der ikke så meget.
skov, så man kan sige, man ligger sådan lidt mere exposed. Ja. Det kan man lige ligge og solbader i en bikini ude foran huset her. Man på, hvor forfængelig man er. Men det var faktisk en af grundene til, at vi ikke valgte at få et af de nye huse. Det var fordi, vi gerne ville bo ude i skoven. Ja. Og de ligger i sådan en range mellem sådan noget 1,4 til 2,2 millioner, alt efter størrelse. Mm. Og hvad kostede det her? Jamen, vi var ret heldige med vores hus, men vi fik det til en ret god pris. Når de 8 huse koster typisk imellem 1,8 og 2 millioner, og vi fik det forhandlet til 1,65. Okay, det er en god pris. Også noget, man også skal tænke på, når man køber et sommerhus i Irlandia, så er det også med alt indmad. Altså, vi har jo ikke skulle købe noget som helst ud over huset, så der er jo møbler, der er bestik her, der er jo, altså, alting er her, så det er jo med det hele, du får det til 1,6. Og jeg husker, vi kiggede jo også på noget ved Vesterhavet og så videre, og synes jeg bare, det blev meget dyrere at købe det der. Så du siger, ligesom huset er nu, det var sådan princippet, at I fik nøglerne eller koden til døren, så var det sådan, det er nu. Altså, så er man bare klar til at bruge det. Præcis som det er nu. Mm. Det er sådan, vi købte den. Hvad så med det hus, vi går ved her, de sorte? At de ser lidt mindre ud? Jeg er ret sikker på, at det her er de største, der er. Dem, der hedder Classic 8 husene, hvor de har 4 soveværelser og 2 badeværelser. Det er også et 8-personers hus, men modsætning til vores, så har de et ekstra værelse, som man i princippet kan være 4 par, der tager afsted. Okay. Man kan sige, at i forhold til de store huse, jeg mener, at de er opgjort til at få omkring 150.000 om året i lejeindtægt. Men når du sådan skal, hvis man er interesseret i at få et hus i Lalandia, så skal man lidt finde sådan en sweet spot. Fordi man kan sige, hvis du bare kigger på tal, så er det klart 4-personers husene, der har de bedste lejeindtægt, eller sådan bedste økonomi generelt. Men man kan også sige, at 4-personers husene bliver lejet meget mere ud. Altså, der er meget høj belægning på dem. Derfor kan du også bruge det mindre. I og med, at der er flere, der lejer det, så bliver det også hurtigt slidt. Ja. Så vi var sådan lidt, vi ville gerne have et hus, i og med, at vi selv gerne ville bruge det meget. Have et hus, der blev udlejet nok til, at vi kunne få betalt det. Mm. Men der også var nok sådan frie weekender, til vi selv kan bruge det. Ja. Men heller ikke bliver slidt så meget, at vi skulle købe nye møbler hele tiden. Så jeres hus skal lejes mindre ud sammenlignet med et 4-personers hus, for at få genererer den samme lejeindtægt. Ja, fordi at inde på Lalandias husportal, der kan du sådan se, ud fra sæsonkalenderen, så er der jo forskellige satser. Og altså, jo dyrere dit hus er, jo højere sats får du. Så hvis nu vi havde præcis den samme dage af belægning som et 4-personers hus, så ville vi tjene mere, fordi at vores lejeindtægt per nat er højere. Okay. Men så kan man så også sige, at på den anden side, så har vi også større udgifter, i og med at vi taler mere vandlandsbidrag og højere ejendomsskat og så videre. Så ja. man skal sådan lidt finde det her sweet spot med, hvad man vil. Og man kan også sige, at med de større huse, der er man måske lidt mere tvunget til at bruge den her formidlingskampagne. Mm. Hvorimod de små huse er sådan ret sikker på at kan løbe i sig selv, uden man faktisk gør noget. Og i forhold til vores familie, vi vil aldrig kun være 4, der tog afsted. Mm. Vi vil altid være mere end 4, og det var derfor, vi vil have et større hus. Selvom vi har investeringsbrillerne på, skal man også huske på, det er også noget til ens eget privat, og det er jo ikke nyt noget for os at købe en 4-personers hus, hvis vi altid er mere end 4. Nej. Så det vil sige, at næste gang jeg skal til Landia, så skal jeg bare lige, så skriver jeg bare lige til din mail, og så får man lige 20% rabat der. Ja, det er du velkommen til. Okay. Kan du lige sådan kort fortælle, hvad byder huset på, hvor mange soveværelser er der og sådan noget? Jamen, vores hus har så det 113 kvadratmeter, bygget i 2008. Men så når du kommer indfra, så er der sådan en gang. Først, hvis man kommer til, det er så badeværelset. Og det er, i det her badeværelse, så har du både boblebad, og du har brusgeniche. Så kommer du ud af den dag, yes. Ja. Og så har du også sauna. Sauna? Herinde. Lækkert. Ja. Lad os gå videre til det næste rum. Det er det, jeg plejer at kalde forældresoveværelset herinde. Så det er det ene sove, det er faktisk det mindste soveværelse. Og når man alligevel ikke kan sove, så kan man lige læse Martin Thorborgs nye bog. Fra videre til lød. Yep. Så kommer vi så til altså, husets hjerte. Det er så her, hvor du har stuen, og så har du så køkkenet herover. Og altså, der er alt, hvad du skal bruge. Og så har du så det her rigtig hyggelige spiseplads, og så vores hjemmelavede karamelkage. Altså det, jeg godt kan lide ved det her, det er, at du kan have
mange i gang i det samme rum. Altså, nogen kan lave mad, nogen kan spille spil eller hygge med noget mad, og så er der nogen, der kan se fjernsyn. Så der er jo altså masser af plads til at lave en masse aktivitet. Der, jamen, det er et toplanshus, så skal vi komme gummer? Jo, lad os gøre det. Det er et 8-personers hus, men der er 3 soveværelser, så du har en soveværelse i stueetagen til 2 personer, og så er du 2 ovenpå til henholdsvis 3 personer, og så er der faktisk også plads til din baby i en af dem. Der er gulvvarme i hele huset? Der er gulvvarme i alt det nedenunder. Okay. Så, og så ellers ovenpå, så er der så radiator. Hvis vi starter med det her værelse, det er så dit værelse. Ja, så der er så dobbeltseng, og så en enkeltmandsseng herover. Som lige pludselig bliver brugt til udstyr. Det er YouTube-udstyr derovre. Ja, okay, der kan man bare se. Hvis vi så går over i et andet værelse. Der sker lidt nogle mærkelige ting i det her værelse lige nu. Men er der sådan en forhindring, er det med? Jamen, vi er jo i gang med at lave en ny video omkring MacBook Performance. Så hvis du ikke allerede har set den, så kan du lige have over at se unboxing-videoen. Så når der ikke er MacBooks her, så står den her babyseng der. Ja, det var min seng. Nej. Ja, så babysengen står normalt over hjørnet, så er det det samme koncept med dobbeltseng og så en enkeltmandsseng. Og på alle værelser er der skabe og det hele, så altså, du kan sagtens sådan unpack alt. Det er store, fine værelser. Ja. Plads til 3 og en baby. Og så ovenpå er der bare et almindeligt toilet med vaskemaskine og tørretumler. Så hvis man er her i længere tid, f.eks. en uge, så kan du sagtens vaske tøj. Som husejer. Så har man også et skab, sådan et aflåst skab, man kan bruge. Lige nu er det lidt rodet, og vi har taget mange ting ned i køkkenet. Ja. Men du har i hvert fald mulighed for at opbevare en del ting. Og udenfor, der er der også et skur, som er isoleret, som du også kan bruge. Så når I kommer herover, så er der de ting, som I ved, I bruger hver gang. Sengetøj og sådan nogle ting, som ikke skal stå frem til lejerne, så kan I gemme dem. Når du lejer et hus ved Landia, så er der jo dyner og puder og det hele. Du skal egentlig bare selv have dit eget sengetøj med og håndklæder med. Okay. Men vi har så valgt, at vi vil have vores eget her, så vi ikke skulle slette det med frem og tilbage, så vi altid bare kunne komme. Ja, ja, og så har vi nogle ekstra køkkenting, krydderier, sølvpapir, sæber og så videre. Det har vi så derinde. Så når vi kommer, skal vi egentlig bare have vores tøj med. Og så er det det. Og så er der også terrasse foran. Okay. Med havemøbler til os. Kan du sige lidt om, sådan, hvor huset ligger henne, og det her med, at nogle steder er der meget bart, og sådan, men her der er træer, og der er ikke så meget folkevandring her forbi huset? Så LaLandia er sådan fordelt imellem sådan hyldestien, birkestien, pilestien og garanteret nogle andre stier, jeg ikke kan huske. Og vi er her på hyldestien, som er den sidste ryggrad, den der er længst væk fra LaLandia. Den her vinge her, det er så, altså man kan sige, dernede for enden, der kan du ikke komme længere. Mm. Så det er en blind vej? Næsten alle veje er blinde. Okay. De yderste veje er så blinde. Ja, der kan ikke komme biler den vej fra, udover dem, der så bor her. Mm. Så det er jo egentlig kun de gæster, der bor på den her vej, der sådan går foran her. Og det er så alle sammen Nordic 8, hedder de her røde træhuse her? Ja, så på hver vej, så er det de samme huse. Så her er der kun de her Nordic 8 huse. Og så når vi går lidt rundt, så kan du se, at der er nogle forskellige huse. Okay. Når man så skal købe et sommerhus, hvordan er det så, bare sådan helt basalt, kan du fortælle omkring lån og udbetaling og sådan noget, hvordan er økonomien i det? Ja, så da vi skulle købe sommerhuset, så er der lidt andre regler, når det er sommerhuset. Så vi har lånet Danske Bank, og der skulle vi så have 10% udbetaling selv. Det er så cirka de her 165.000. Du kan også godt finansiere med kun 5% i udbetaling, men modsat andre huse, så ved sommerhus kan du maksimalt låne 75% i et realkreditlån. Resten skal altså være via banklån. Og så kommer der så alle de her almindelige udgifter, altså hvor oprettelse, altså sådan tinglysningsafgift og skødeafgift og oprettelse af banklånsafgifter og hvad så videre. Ja. Så altså det er jo ikke, så der kommer lige lidt ekstra, men det er jo de her almindelige udgifter, som man ikke alligevel kan undgå. Som der altid er ved købet bolig. Ja. Det er så ved købet, hvad så med løbende udgifter? Der ved en normal bolig, der har du jo forbrug, du har ejerudgift, du har forsikringer. Altså, hvordan er det, det præcis det samme, du har ved et sommerhus også? Eller er der nogle forskelle? Det er næsten det samme. Du har jo så, altså i forhold til din udgift, så har du afdraget til lån. Man kan sige, i og med det sommerhus, så er du medlem af en grundejerforening. Mm. Og i LaLandia koster det 8.000 året, og det er så inklusiv forsikringen til husene også. Så i den, i de penge, så får du med, at de vedligeholder græsplænen ude foran, og så videre, alt det udendørs, bygger legepladser, og så videre, og så videre. Og så har vi så en af LaLandias mange legepladser her. Ja, de er i gang med at bygge en helt ny tarsenbane, som er rimelig lang. Så er der helt dernede, der skulle det op. Og
Ja, der er. Vi kan slet ikke høre dig nu. Foran her. Hvad siger du? Jamen de er i gang med at bygge en Tarzanbane, som starter helt ned i den ene ende derovre og slutter længere oppe. Og der er legepladser rigtig mange steder. Og hoppebaner eller borg, eller man kalder dem hoppepuder osv. Så der er jo meget for børn at så lave ud over i badeland. Og man kan lave rigtig meget udenfor os. Jeg synes, du skal prøve børn det. Børn og voksne. Ja, voksne børn. Det står jo bare stille. Så har du så det, man betaler sådan badelandsafgift. Ja. Så det betaler man ikke, når man køber et almindeligt hus. Så for det her hus, så er det jo cirka 18.000 kroner om året, vi betaler for at have adgang til badelandet. Og det er forskellige størrelser, alt efter hvor stort et hus du har. Jeg mener, hvis det er 4-personers hus, så tror jeg, det er omkring 14.000, det koster. Okay. Så det er sådan en løbende, du betaler. Men hvad får man så som husejer? Kan du gå ned og tage Aquadome så meget, som du har lyst til? Jamen, som husejer kan du altid komme i Lalandia gratis. Også dem, altså op til dem, der er godkendt til dit hus. Så vi kan altid få 8 armbånd, når vi er der alle gangene. Altså, generelt så har du så adgang til Aquadome, altså badelandet, men du har også adgang til Monkey Tongueland i dit armbånd også. Ja. Og så er der jo alle mulige ting inde i centret, altså som bowling, minigolf, sportsbanerne, fitness, men dem betaler man så lidt ekstra for. Okay. Men så kan du jo så, hvis du husejer, have et husejerkort, hvor du så får rabat på restauranterne. Bones, som vi gjorde i går, og altså, aktiviteterne og så videre. Så altså, som husejer betaler du aldrig fuld pris for noget, og du kan også bruge dit husejerkort i supermarkedet også. Men det gælder så kun til Lalandia, ikke til de andre parker, der er her? Legoland og WoW Park og sådan noget? Nej, det er kun Lalandia. Kun Lalandia. Og så Grundejerforeningen, de har jo gjort et rigtig godt stykke arbejde med sådan at få nogle samarbejdsaftaler med WoW Park. Jeg tror også noget med Legoland, med sæsonkort osv. Så der er også nogle andre fordele rundt omkring. Mm. Og hvis man ikke lige kender til området, så har vi jo Lalandia her, der er cirka, hvad, 1 kilometer fra dit hus. Så kan man se Legoland over i baggrunden. Der er noget slot derovre og noget gult noget. Så har vi jo WoW Park. 2 kilometer. Den vej eller den vej. Ja, sådan, også inden for 2 kilometers afstand. Ja. Og så har du så Lego House inde i Billund Centrum. Det tager måske 5 minutter at køre i bil. Ja. Så har du Giveskud Zoo. Det ligger 20 minutter væk herfra. Så der er sådan masser at lave her rundt omkring. Der er selvfølgelig også brug, vand, el og varme. Forresten, i den her grundejerforening, så er det også inklusive kabel-tv og wifi. Okay. Så når du så udlejer dit hus til dine gæster, så betaler de jo også for deres eget forbrug, og det er faktisk til en højere takst, end hvad det normalt er. Ulempen er så, at den indtægt, du får for din forbrug, betaler du så også skat af. Så det er ikke fordi, at selvom at din forbrugsindtægt er højere end det, man normalt betaler, så i og med, at du betaler skat af det, så det er ikke en til en. Så hvad så, hvis man nu bor 2 kilometer væk fra hovedindgangen, når det regner og sådan noget? Så skal man gå hele vejen? Nej, altså, den her sti, den går igennem hele Lalandias område. Okay. Og der kan du så tage toget, som kører hver halve time. Så for vores hus, så kan vi lige gå 200 meter, og så kan vi så tage Lalandia-toget hele vejen ned, og så kan den også køre tilbage igen. Eller på elcykel. Hvad så, når man så skal leje det ud? Der er noget med, at der er nogle forskellige måder, man kan gøre det på. Ja, så generelt, så er det Lalandia, der står for al udlejning. Så som ejer behøver du i princippet aldrig nogensinde at gøre noget. Behøver i princippet aldrig nogensinde at være i dit hus. Altså Lalandia sørger for alting. Det man så, hvis man gerne vil booste sin egen udlejning, det er at, altså lige til at starte med, så vil sige, at al udlejning i Lalandia, det er solidarisk. Så vi tjener lige så meget som vores nabo, fordi at det er solidarisk udlejning, så er det sådan set, alt efter hvor meget du har i omsætning, så er det dit hus, der bliver valgt næste gang, hvis det er dig, der ligger lavest. Så I får cirka alle sammen det samme. Det her hus ligger på cirka 130.000 kroner om året før skat. Det er lejeindtægt, og det er så minusforbruget. Altså uden at forbrugsindtægterne er med der. Og hvis du gerne vil booste din egen udlejning, der kan du så give 20% rabat til din familie, venner, nabo, kollegaer. I og med, at du udlejer det, så går det ikke ud over din almindelige indtægt fra Lalandia. Så du får stadigvæk de her 130.000, og så alt det, man i princippet kan kalde det referrer, altså det er sådan ligesom referral, så kommer det ud over din lejeindtægt. Jo mere tid du bruger på det, jo mere tjener du egentlig også ud over det. Er der så noget, som Lalandia reserverer? Altså de skal have, hvor meget kan du så henvise? Du kan ikke bare sige, at jeg henviser kun i år. Lalandia, de har vel også noget, hvor de skal leje det ud, eller hvad? Altså i princippet kan jeg leje det ud, så meget vil. Okay, der er ikke nogen dage, hvor Lalandia reserverer det, eller sådan noget? Nå, okay, jo. Så for eksempel i altså vinterferie og sommerferie, der kan du ikke lave referrals. Okay. Så der er sådan bestemt altså datoer, men altså
det er generelt bare højsæson, og man kan sige, at i højsæsonerne bliver det generelt nærmest altid lejet ud via LaLand alligevel, så det har ikke rigtig været et issue. Det er mere de her ydre sæsoner, hvor man kan lave referrals. Okay, men nu når der er solidarisk udlejning, nu i går vi var nede i LaLand, der er nogen huske at se, der kunne man få 90.000 i indsigt, og nogen kunne få 130 og sådan noget. Så solidarisk er det sådan med, altså på det niveau, altså samme type huse, der så har samme indsigt. Ja, så det er solidarisk på din hustype. Ja. Altså, ja, det er heller ikke sådan på 100 kroners niveau, det er sådan, at, altså, jeg tror, der er garanteret et par tusind kroners differencer, men det er sådan, at det er solidarisk på den hustype, du har. Når du så kigger på LaLandia, de her salgsopslag, vi så i går, der stod, hvor meget har du tilbage efter tingene betalt, jo fordi der trækker de jo fra, altså vandlandsbidraget er forskelligt fra hus til hus, og så også med ejendomsskatterne også forskellige, altså der er jo masser af ting, der sådan er forskelligt på huset. Hvad så, hvis man sidder derude og tænker, det lyder meget godt, det kan også være, at jeg godt kunne tænke mig at købe et sommerhus i LaLandia. Kan du måske fortælle lidt om sådan, altså... Hvilke overvejelser måske? Ja, sådan hvilke både måske overvejelser og sådan nogle... Hvilke overvejelser, måske nogle gode tips. Det kan også være lidt omkring området, der ligger flere ting i LaLandia her i det her område. Jeg vil sige, nogle af de overvejelser, vi havde, vi var sådan et... Hvis vi skal have et sommerhus, hvilke typer mennesker er vi? Altså, vil man helst have et sommerhus langt ude i en skov med ingenting? Ellers skulle det være noget så, altså jeg vil sige, mere pølset, og så have det i LaLandia. Og der var vi sådan, altså min familie, vi slapper ikke af, når vi er langt væk i ingenting, hvor altså, der er dårligt nok af wifi. Vi er sådan nogen, der altid tager på sådan adventure-ferie-agtigt. Så vi var sådan, at vi vil gerne have et LaLandia som hus, fordi du kan bruge bedre landet, men der er også... Legoland og Lego House og Givskud Zoo og Wow Park, der er ikke så langt til Vesterhavet, hvis du gerne vil bade. Altså, der var så meget hele området kunne byde på, hvis man gerne vil have den her adventureferie. Ja. Og så samtidig med, så er det også bare super hyggeligt område, der er masser af legepladser, der er så mange ting, du kan lave her. Så det var i hvert fald en af vores overvejelser, det var, hvilken type sommerhusejer ville vi være. Og det var faktisk derfor, vi valgte LaLandia. Så skal man også tænke på, hvor meget convenience vil du have. Vil du gerne have sådan et sommerhus, hvor du selv skal komme og gøre rent, eller signe dig op til sådan noget Dansommer eller Nova Sol? Eller vil du gerne have LaLandia, hvor altså bare det, hvis den her pære går ud, så kommer de og så skifter den for en. Og de sørger for alle tingene af i orden, rengøring, booking, alting. Så altså igen, jeg behøver i princippet aldrig nogensinde at komme. Jeg behøver aldrig at sådan... være bekymret for, at de ringer mig op og siger, nu er det her gået i stykker, nu er du nødt til at køre ud til bilerne og fikse det. Altså, du kan outsource alt. Det er jo meget anderledes fra, når man køber noget bolig selv til udlejning normalt. Der skal man jo stå altså, på det hele. Man kan jo sige, at vi har sådan ejendomsadministrator og pedel og teknisk afdeling her. Ja. Og så også noget andet. Altså, der er jo også meget høj sikkerhed her. Der er jo bum her. Der kører jo vagter rundt hele tiden. Så altså, jeg har aldrig hørt om noget indbrud eller noget her, men altså, jeg føler mig meget sikker her også. Der er forskellige typer af huse her i LaLandia, men der er også forskellige. Altså, man kan ligge tæt på badelandet, man kan ligge langt væk, man kan være i skoven her, så man kan se bag mig, der er sådan rigtig hyggeligt her med snevejr og fine grantræer og sådan noget. Hvad har I gjort overvejelser i forhold til, hvor jeres hus skulle ligge i det her kæmpe LaLandia-område med? Hvad har 1.000 huse snart i fremtiden? Ja, omkring, jeg tror, der er omkring 900-1.000 huse her nu, og så kommer der, jeg tror, det er i fremtiden omkring 1.500 i alt. Ja. Altså, det er også noget, en overvejelse, man skal gøre, så fordi jo tættere dit hus er på centeret, jo dyrere er det. Men du får ikke højere udlejning ved, at dit hus er tættere på centret, fordi de kører solidarisk udlejning. Så om dit hus er lige ved siden af centret, eller dit hus er her længere ude i skoven, hvor vores er, så er det det samme. Det er egentlig kun for din egen skyld, hvis du gerne vil bo tættere på centret, at du så er villig til at give det mere for at bo tættere på. Ja. Men som sådan, så gør det ingen forskel, hvor du bor. Noget, vi var sådan lidt træt af, da vi kiggede på nogle af husene tættere på centret, det var, alle husene skal jo den vej. Ja. Og man kan jo sådan altså se... menneskerne. Ja, menneske, ja. Ja. Alle menneskerne fra husene skal jo mod centeret. Og det, man sådan kan se, det er, at der er sådan en... Altså, da vi var ude at løbe her til morgen, der er vi den første række hus. Man kan jo se, at altså, der er jo sådan en folkevandring af folk, der sådan går den vej, fordi de skal mod centeret. Ja, alle dem, vi så i morges. Ja, alle der dem, slet ikke vi slet nogen, ikke... Der er slet ikke nogen, der står overhovedet i Men hvis når man er her, når der er nogen her, når der ikke er corona lukket, så er der hele tiden folk, der går ud foran dit vindue. Hvorimod, vi vil gerne have det så privat som muligt. Så vi har valgt, at vi vil have det
aller yderste række, længst væk som muligt, fordi der går næsten ingen mennesker her, udover dem, der bor på vejen. Og det var noget, vi gerne ville have, fordi nogen af terrassene vender jo også ud mod vejen, og mig var bare lidt irriterende, at der er hele tiden nogen, der går forbi, og det er der ikke her. Ja. Så derfor valgte vi, at vi vil have det længst væk. Plus, at der hvor vi bor, der har vi også sådan skoven med. Hvorimod nogle af de nyere grunde, hvor det er en mark, der er bare blevet ændret til sommerhuse, der er jo ikke særlig meget sådan træer og natur, og det var i hvert fald noget, vi gerne vil have. Hvordan er det? Har I købt det som privatperson, eller er det virksomhed, eller hvad er smartest at gøre der? Så når du køber et sommerhus, må du ikke købe det i virksomheden. Så vi har det som privatperson, og så også når du køber et sommerhus, så er der også forskel i fradrag, om du lejer det ud selv, for eksempel ved at du lægger på Facebook, eller Airbnb, eller whatever, eller hvis du gør det igennem et bureau, hvor LaLandia, Novasol, Dansommer er jo bureauer. Jeg mener, hvis du lejer det ud selv, så mener de fradrag ligger mellem sådan noget 11-12.000 kroner, hvorimod når det er gennem bureau, så får du et fradrag på 29.800 eller sådan noget. Ja, 42.000. Nej, det er hævet til 60.000, er det ikke? Jo, her i, her i coronatid er det så 60.000. Jeg ved ikke, om det også er det her næste år, eller i, altså i år. Det ved jeg ikke. Men omkring de 42.000, så der er også noget, man sådan skal overveje, at der er forskel på, om du udlejer det selv, eller gør det gennem bureau. Ja, og bare lige for at tage fradrag, det vil så sige, hvis du har et fradrag på 60.000, så hvis du får 130.000 her i lejeindtægt, så er du så de første 60.000, dem betaler du slet ikke noget skat af, og så bagefter betaler man så skat af det resterende beløb. Nu er vi kommet til det spændende. Hvordan har økonomien set ud i det første halve år, som LaLandia sommerhus ejer? Ja, så igen, vi har haft det i præcis 6 måneder, og der har også været corona, så rigtig meget blev annulleret her til sidst. Så i det her halvår, der har vi haft i LaLandia via LaLandia på lige omkring 51.000. Så har vi jo selv brugt den her referral formidler kampagne. Der har vi haft en LaLandia på 12.000. Og så i det halvår har vi fået lige omkring 4.500 i indtægter på vand eller varme. Okay. Så 67.500 i samlede indtægter. Ja, hvis de tal pludselig sammen giver 7.500. Og det er faktisk meget fint. Det vil faktisk sige, at hvis I har et fradrag på 60.000 sidste år, så er det i princippet kun 7.500, I har skulle, der er skattepligtige. Det er meget begrænset skat, vi har skulle betale, Faktisk er det kun 4.500 kroner, der er det skattepligtige beløb. Derudover fradraget har 40%, der også er skattefrit, altså en nettoindtægt på 65.500 kroner. Og hvad så med udgifterne? Jamen så i forhold til udgifterne, så har vi grundejerforeningen. Det var 8.000 på et år, så 4.000 på det halvår. Vores vandlandsbidrag er cirka de her 19.000 for et år, så vi har betalt lige omkring 9.000. Ja. Så vores forbrug, vand eller varme, har været 9.400. Og så ejendomsskatter, der har vi betalt lige knap 7.000 i ejendomsskat og 5.000 i ejendomsværdiskat. Og der krydser vi virkelig fingre på, at når der kommer de nye boligskatter her i år og indtil år 24, at den kan blive nedsat, fordi vores offentlige ejendomsvurdering er ret høj herude. Hvis man så tager udgifter og indtægter, hvad er det der resultatet så? Jamen så vores overskud i vores hus, hvis vi tager vores indtægter, og så de her udgifter, og så også vores afdrag samtidig med, det er også med der. Ja. Så altså, når alt er trukket fra, så har vi haft lige knap 7.000 i brutto overskud. I overskud, ja. Ja. Det fede ved, at vi har kunne have et sommerhus gratis og få penge for det. Ja. Og så de overskud, vi har i sommerhuset, dem lader vi blive på sommerhuskontoen, fordi så når du har et udlejningssommerhus, så er der jo også noget vedligeholdelse. Altså der har ikke rigtig været noget endnu, men man ved jo godt, på et tidspunkt, så skal en sofa udskiftes. Det er jo et træhus, så en eller anden dag skal der jo males udenfor. Altså så der er altid noget, der sådan skal fikses sidste her, men det har overhovedet ikke været slemt. Nej. Altså gratis sommerhus, 7.000 kroner er fortjeneste, og der er vel også betalt af på lånet, inklusive det. Både banklånet og realkreditlånet. Så, og igen, altså økonomien ser anderledes ud på alle husene, så hvis man nu skal se det på sådan et års perspektiv, så mener jeg, at for det her hus, der skal vi selv lave referrals for omkring 20.000 kroner, før at huset går i nul. Okay. Men man kan sige, at på et halvt år har vi referret 12.000 kroner i en coronatid, hvor LaLandia har været lukket altså op til flere gange. Ja.
Så det har faktisk ikke været særlig svært. Altså lige så snart folk hører, altså ens venner og familie ved, at man har et sommerhus i LaLandia, så der er altid nogen, der kontakter en. Ja. Så I har været glade for købet her? Jeg er super glade, fordi altså, det er jo ret tit, når vi er her, vi ikke engang er i badelandet. Altså, der var en af weekenderne, hvor vi bare kun var i Lego House. Så har vi også haft en tur, hvor vi har brugt LaLandia-huset som en base for at køre roadtrip op ad vestkysten. Altså, du kan jo, altså, det er jo ikke bare et sommerhus i LaLandia. Der er så meget, der ligger i nærheden. Og jeg kan også forestille mig, nu er vi ikke nogen, der har børn, men til dem, der har børn, altså, du kan jo sagtens holde en uges ferie her, og så være i Vandland nogle af dagene, Legoland, Legohav, Skiveskud Zoo. Altså, der er så meget i det her område. Altså, der er så meget, det her område byder på, at det ikke bare er et kedeligt sommerhus i Billund. Ja. Ja. Så. Men så det er det de områder her, hvor der er sådan lidt bevoksning. Hvor andre steder, der ligger husene bare helt ude på en flad mark. Så udover, at man jo selvfølgelig kan komme til at klappe en ged, hvis man lejer dit sommerhus, eller et hvilket som helst andet sommerhus her i LaLandia, hvilke fordele får man så med, når man så kommer og bor her? Jamen i forhold til, når du så booker et sommerhus i LaLandia, så handler alt om convenience. Så du skal aldrig ind i LaLandia bygning eller snakke med noget. Med nogen. Du får jo 3 dage før en kode til bommen og til din dør, så der er ikke nogen nøgler. Det er altid sådan en kode. Ja. Når du så kommer ind i dit hus, så hen i køkkenet, så ligger der sådan en kuvert, hvor alle dine armbånd og diverse informationer står i. Så det er jo super nemt, og det foregår præcis på samme måde, om man er husejer, der kommer og booker sit eget hus, eller at man kommer som gæst, så er alt ligger bare klar, og det er super nemt at bruge. Okay. Så det er jo faktisk allerede helt coronavenligt. Det er touchless, førerløse, ja. Ligesom når henter en Tesla. Touchless, det lever vi. Det er en god sammenligning. Det er på den måde, men okay, du skal ikke snakke med nogen mennesker. Det hele foregår også automatisk. Ja. Ligesom vi godt kan lide det. Ja. Jeg kan se, at der er mange geder. Der er mange geder i dag. Filmer du den trøje? Jamen tusind tak, fordi du har vist dit sommerhus frem og hele landområdet. Så kan man altså se, at man kan både få et sommerhus, man kan bo i, man kan bruge, man kan komme i vandland, og man kan faktisk få en fortjeneste på det. Mm. Tusind tak, fordi du har vist det frem. Jeg håber, at der er nogle af jer, der ser med, som måske er blevet inspireret til at tage LaLandia, eller eventuelt kigge nærmere på LaLandia sommerhuse. Der er altså mange forskellige hustyper at kigge på, og det kan både være et god investering i din egen sommerhus, lyst, glæde, et feriested, man kan tage hen, men du kan selvfølgelig også udleje det, og dermed måske tjene en skilling på det. Tusind tak, fordi du også er med her på dagens pengetips, og på gensyn snart igen. Pas på, den kyder. Ja. Nej, det er en klappegede. Men prøv at røre de store der. Det tør jeg ikke. Den tør ikke røre. Altså, bare fordi man er stor, så behøver det ikke være, man er voldelig. Og så er der vist ikke andet at sige, end så er den ged barberet. Se, at, nej, du skal ikke spise af mig. Se, den er sød. Se, det er min kæleged. Se, det er den store, der er den søde. Ja. Det klør, det kan jeg godt forstå, hvis jeg havde sådan et stort gevir. Au! Hvis jeg havde sådan et stort gevir. Au! Ja. Du kan se her. Der er lige sådan en mærke. Jeg skal bare fra. Bygge dig en bamse. Det her skal du ikke så pænt i møde, som det her. Ja. Sådan der. Ikke selv mand, det ser bare dumt ud, faktisk. Vi dropper det. Okay. Hej, og velkommen til. Daniels Vigtis. Kameramand har et spørgsmål. Det er faktisk meget sjovt, når jeg kommer sådan noget. Hører du her, går det godt? Nej. Nå, så er der sådan nogle gange, så råber den af. Hvad med det? Ja.